Yes, god aften. Den er 20 over 9. Jeg tror lige, det lover kl. 10. Den er 20 over 9. Jeg har lige set TV-avisen. Den har så godt nok været kort 21 søndag. Den har så kun været på et kvarter. Så har der været til vejrudsigten også. Det gad jeg ikke at kigge på. Men jeg har ikke rigtig været ude hele weekenden. Jeg tænker på lige at tage en stille og rolig aftentur ned til Lidl. Og der er også brød, de sælger deres brød til halv pris. En halv time fra en lukketid. Jeg tror, de lukker klokken 10. Jeg skal lige have mine sokker på. Jeg må lige vente til at snakke til at tættere på mikrofonen, er ikke så god på det kamera der. Hvis jeg sidder og snakker 5 meter fra kameraet her. Så skal jeg bare lige hoppe en jakke og min pung i lommen, og så er stedet bare en hurtig tur til Lidl. Yes. Jeg er simpelthen være glad for, at vi har vores lavpris supermarked, Lidl og Aldi og Netto og sådan ting. Og Fakta og sådan ting. Det er altså en kæmpe, kæmpe hjælp til folk, der har meget lav indkomst. Folk, der er på kontanthjælp og folkepension og SU. De gør altså mega kæmpe stykke arbejde. Tænk, de kan sælge madvarer så billigt. Så jeg tror, at der er mange steder. Mad er nok lidt dyrere end i Danmark og mange andre steder. Men man kan altså stadig købe en øl for 2 kroner Lidl. Jeg ved ikke engang, om man kan have det i Spanien eller Grækenland og sådan. Jeg tror ikke, man kan gå ind i et spansk supermarked og købe 10 øl for 20 kroner. Det ved jeg ikke, nu rejser jeg ikke så meget, men altså købe en møllebolle er lige stedet for 2 kroner til 2,5. Altså mange ting, man kan få billigt. Men jeg har jo den der shopperkredit, så jeg tænkte på lige jeg har min Mastercard, jeg kunne købe 2 cola. 2 billige cola, jeg kunne købe. Købe en spand mere tomat. Kunne også godt købe en agurk. Kunne købe sådan lidt små ting. Så har jeg noget løg og sådan. Jeg gider ikke at slæbe alt for meget. Så må du lige jeg gider ikke at tage flasker med og sådan noget. Det kunne godt være, at der er noget brød nu. Det tror jeg ikke. Kunne heller ikke noget slik. Du kan på, hvad det er. Hvis der er sådan nogle lakridsstænger eller nogle gode ting, kan godt være lige at købe en pose der eller to. Men jeg vil stikke kameraet i lommen og så komme til Lidl.